Jeg ved ikke rigtigt. Det er bare så lidt svært. Ja, jeg bruger bare min mand i muskler og charme. Ey, venter du seriøs? Helt ærligt, Saske. Altså, sådan som jeg ser det, skal du bare ryste dig sammen og sige, hvad du føler. Ja, måske har du ret, men... Hey, der kom hun! Gå med dig! Jamen, jeg vil se... Gå med dig! Endelig. I dag fortæller jeg Sakura, hvad jeg virkelig føler for hende. Sakura, hvad er der, Sasuke? Jeg er pisse nederlig. Hvad? Det virker jo ikke det der cool noget alligevel. Selv når du får noget på den dumme Hinata, jeg er stadigvæk jomfru. Er du jomfru? Ja, altså, venter du ikke? Altså... Det kan jo ikke være så slemt. Jeg kan jo ikke være den eneste jomfru tilbage. Hvad med Choji og Rock Lee? Altså, Choji og Inu gjorde da en af mærkelige grunde, og Rock Lee er guy. Sasuke? Hvad fanden? Ej, det er bare... Åh, jeg vil have sex! Er der nogen af jer, der vil tage min mødom? Nej, ikke dig. Du er grim. Og med grim mener jeg, at jeg ikke rigtig kan se noget, fordi jeg faktisk bruger briller. Men producerne ville ikke have, at jeg brugte dem, fordi de ikke passede til mit cool image. Prøv lige at vente. Sådan, nu kan jeg se. Hey, dig dernede. Sasuke, nu er du altså gået over stregen. Hvad, er du jaloux? Nej. Jo, du er. Helt ærligt, nej, jeg er. Nu må jeg tænke over, når jeg ikke synes. Det er ikke, som det ser ud til. Jo, det er. Nej.